Sådan. Så får vi hende med igen, min søde, rare dukkebarn. Anne Mette, husk altid på at være meget sød og flinke til at like alle mine film med mit dukkebarn Anne Mette ude på min YouTube. Helt op på en million like. Og så vil jeg blive rigtig meget glad, hvis I gør det. Og det er bare så I ved det, så nu ved I det. Og den der. Og man kan også høre fuglene. Sådan der. Så får vi så stemme. Sådan. Og sådan.